Den her melodi, den kender I godt, gør I ikke det? Jeg ved en lærkerede. Og den spiller jeg, fordi den har Carl Nielsen skrevet. Carl Nielsen, I kan nok huske, den danske komponist, han levede fra 1865 til 1931. For mere end 100 år siden blev han født. Og det var ham med alle de her ansigter. Nå, og jeg ved en lærkerede, det var så et nyt udtryk, et lidt mere blidt udtryk. Nu skal I høre en mere af Carl Nielsens humoreske bagateller. En, hvor man virkelig må sige, der er spræl i. Den hedder nemlig Sprællemanden. Og måske er det det ansigt hernede, som passer bedst til Sprællemanden. Kunne I godt høre, at musikken er en sprællemand? Dabba-dibba-dam-bam-bam-bam-bam-bam. Ligesom når man trækker i snoren på en sprællemand, og arme og ben spræller ud til alle sider. Jo, der er spræl i musikken her. Her er et andet billede af Carl Nielsen. Her er han ved at blive hugget ud til byste. Og ved I hvad? Hende, som er billedhugger, det er faktisk Carl Nielsens kone. Hun hedder Anne-Marie Carl Nielsen. Anne-Marie Carl Nielsen. Hun var en meget dygtig billedhugger. Faktisk var hun den første kvinde i verden, som lavede en rytterstatue. Og en rytterstatue, det er jo sådan en, I har garanteret set sådan nogen, af en rytter til hest. Her er det kong Christian den 9., og det er Anne-Marie Carl Nielsen, der har lavet denne her. Den står ved Christiansborg Slots ridebane. Carl Nielsen skrev jo meget andet end klavermusik. Han skrev også musik for stort orkester, og han skrev musik for forskellige instrumenter, der spiller sammen. Han skrev kormusik. Men det, I skal høre nu, det er endnu et lille stykke klavermusik. En sidste humoreske bagatel, nemlig den, der hedder En lille vals. Den er lidt mere stille, men med den, så vil jeg håbe, at I får en god uge til, vi ses igen, og at I har haft lidt ud af at lytte til Carl Nielsens dejlige musik. Thank you.